Vi har en tredimensionel figur her. Vi vil finde ud af, hvilken figur vi får, hvis vi laver et lodret snit i den. Og lad os lige genopfriske, hvad et lodret snit er. Vi kan forestille os, at den her var lavet ud af gelé. Det er dog stadig en tredimensional figur, og lad os sige, at vi vil lave et snit her. Lad os sige, at vi har en stor, skarp metalting. Det her det er den store, skarpe metalting. ting. Arh, måske kan jeg tegne den lidt benere. Okay, vi har altså den her, og vi skærer her. Vi bruger den til at lave snittet, og vi går lige ned. Det er et lodret snit, vi snakker om. Det er den her ting, vi laver snittet med. Og lad os lave den så stor, at den kan indeholde den figur, vi får ud af snittet. Vi laver altså snittet med den her ting, og vi trækker den direkte ned igennem den her pyramide. Og vi kan sige, at det er en rektangulær pyramide af gelé, vi kan skære igennem. Vi skal finde ud af, hvilken figur skæringen mellem den her ting og pyramiden danner. Og prøv nu at sætte videoen på pause og tænk over, hvilken figur vi ender med. Figuren er i to dimensioner. Og det er den, fordi den her lille overflade er i to dimensioner. Det er et plan. Hvor skærer det lille plan pyramiden, når vi laver et snit i pyramiden med det? Prøv at sætte videoen på pause og tænk over det. Okay, lad os se på det her. Lad os tegne den rektangulære pyramide igen. Det her det er den samme. Og lad os se, hvad det ligner, når vi har lavet vores snit med den her vi har her. Sådan. Det er her. Vi laver snittet. Det går hele vejen igennem. Det vil lave snittet langs den her side, sådan her, og langs den her side, og langs den her side, sådan her. Og til sidst vil det gå igennem bunden her. Her. Og lad os tegne det hele. Når vi laver snittet, så vil det se sådan her ud. Sådan her. Så bliver tegningen ikke meget bedre. Det her det er et lodret snit. Vi har hævet den her ting hele vejen ned. Skæringen mellem pyramiden, vi laver snittet i, og tingene, vi laver snittet med, vil have den her form. Den går gennem toppen her, og vil laver snittet helt ned til bunden her. Langs den her side laves snittet her, og langs den her side laves det her. Hvad er det for en figur, vi får ud af det her i to dimensioner? Det er den her figur. Vi kan se, at det ligner en trapez. Og lad os lige skifte farve en gang. Vi bruger den ene farve alt for meget. Det ligner altså en trapez, og det er den figur, vi får ud af at lave det der snit. Den figur, vi får ud af det, vil se sådan her ud. Det er ligesom hvis vi lavede snittet her.